God dag. Mit navn er Christian Mærsk, og det vi skal gennemgå her, det er kol, hvad kol er, og så skal vi gennemgå nogle forskellige alternative behandlinger inden for kol. Og det betyder så også, at det her det er alternativ vejledning, det er ikke lægevejledning, og jeg er heller ikke læge. Jeg er Christian Mærsk, og jeg arbejder med alternativ behandling, og her skal vi gennemgå nogle af de ting, man kan gøre, og folk gør i forbindelse med kol, lungesygdom. Først og fremmest, hvad er kol? Nogle kalder det rygerlunger, eller en form for kronisk bronkitisk, eller som der står her, kronisk obstruktiv lungesygdom. Og det kommer ikke nødvendigvis kun fordi man måske har røget cigaretter. Det kan også komme af bilos og arbejdsklima og dårlig indeklima i nogle tilfælde. Så kol, det kan opstå af flere, på flere forskellige måder. Det der sker blandt andet, når man har kol, det er, at de femmerhår, som man har herinde i lungerne, de går i stykker, og det er de hår, der ligesom renser lungerne og tager snavs ud af lungerne. Og når de ikke rigtig virker længere, så bliver lungerne jo selvfølgelig fyldt mere med snavs, og ens lungekapacitet, den begynder at falde drastisk. Så er der også noget her med et eksempel på sunde bronker. De er åbne, og her kan man se bronker, som er ramt af betændelse af slim. Så en af de ting, der sker, det er, at man kan blive ramt af betændelse og slim i forbindelse med kol. Og så kan man se her, sunde alveoler og usunde, og hvordan de kan blive nedbrudt og krystallisere faktisk. Og det er det, vi skal tale lidt om. Vi skal tale lidt om, hvordan man eventuelt kan lindre kol, og hvordan man kan få bedre lungekapacitet. Og det er jo ikke det samme, som man ikke stadig skal gå til sin læge, men det er begrænset, hvad læger kan gøre for kol. Men det vi skal se lidt på, sådan kort, det ene det er CBD, THC-olie, og når jeg skriver det på den måde, så betyder det egentlig bare at cannabisolie, som indeholder hele DNA fra planten, både CBD og THC, og også alle de andre cannabinoider. Så skal vi snakke lidt om CBD-te og CBD-olie, som er vandbaseret, og vi skal tale lidt om cannabis topskud, sølvvand, vi skal snakke lidt om de 90 næringsstoffer, om stop rygning, inde- og udeklima, samt doseringsvejledning, og så nogle forskellige apparater, man kan anvende, vaporizer med topskud, nebulizer med sølvvand, CBD, DMSO, saltpipe med Himalaya-salt. Så det er lige sådan den korte intro til, hvad vi skal snakke om her. Og når vi så er færdige med det her, så går vi på internettet og kigger lidt på, hvad andre folk eventuelt siger og gør og har erfaringer med i forbindelse med cannabis og kol især. Så hvis vi snakker med at snakke om CBD-olie eller CBD-THC-te. Og det er jo sådan set lige meget, om man anvender CBD-olie med lidt THC, eller man anvender THC-olie med lidt CBD. Begge dele vil gå ind og gøre noget for en. Så det kan være mere en smagssag. THC-olie er noget dyrere, og det kan man jo også blive lidt påvirket af at bruge. Ikke at det egentlig gør noget, men det kan gøre noget for nogen, og det kan gøre noget for dem, der gerne vil køre bil. De fleste, jeg kender til, har kun anvendt CBD-olie eller CBD-pasta. Og når man indtager det, hvordan kan det så hjælpe på lungerne, hvis man nu spiser noget CBD-olie eller drikker noget CBD-te, altså sørg for at få nogle cannabinider indenbords. Altså alle cannabiniderne omdannes i endokannabinidesystemet til aminosyrer. Op til 100 gange så mange aminosyrer som normalt, og aminosyrer hjælper os med at hele kroppen. Immunforsvaret det arbejder op til 100 gange hurtigere end normalt,
når man anvender cannabinoider. Det er derfor, folk bliver sulten og tørstige, fordi at immunforsvaret skal bruge flere byggesten, når det ligesom healer kroppen. Så det er jo sådan set immunforsvaret, der gør noget i det her sammenhæng. CBD-healingsprocessen er meget, meget højere end, altså man healer meget, meget hurtigere, når man anvender cannabinoider, end hvis man ikke anvender cannabinoider. Så derfor så hjælper det folk. Og i den forbindelse er der nogle forskellige eksempler, hvor folk de bruger det og tager det under tungen og lader det være der. Og det gør de så hver dag. Man bliver ved med at gøre det. Det er så minimum 4 måneder, for det tager 3-4 måneder om at udskifte hovedcellerne i kroppen. Men dem jeg kender til, de begynder at opleve lindring efter en måneds tid. Og det man hører, det er, at de får bedre lungekapacitet. Nogle har mulighed for at smide iltmasken, og nogle kan selv gå i bad. Så derfor får man en bedre livskvalitet. Det er ikke sådan, at man får 100% gode lunger eller normale lunger igen, udelukkende ved at bruge CBD-olie eller CBD-te eller cannabinider. Men det hjælper, og det hjælper meget i forhold til at ikke gøre noget. Så har vi noget med noget vandbaseret CBD-olie eller THC-olie eller cannabinider. Og det er egentlig bare en olie, som er vandopløselig. Og sådan en olie vil man kunne bruge i en nebulizer, som vi har hernede. En nebulizer forstøver ting. Og cannabinider, de stimulerer stamceller, de fjerner snavs, og de gør en hel masse ting, så man kan bruge det til at udvorte, både uden på huden, men sådan set også inde i lungerne. Og i den forbindelse, så kan man blande det med koloreret sølvvand, colorized silver water, hvor man i en nebulizer, jeg kan lige vise sådan et eksempel her. Her er et eksempel på en nebulizer. Der findes et hav forskellige af dem. Og den har en lille beholder, hvor man kan putte væske i, lungemedicin i. Og i det her sammenhæng, der bruger man sølvvand og en dråbe af det her vandbaserede CBD-olie. Og som man ser her, så var der betændelse inde i bronkerne. Og sølvvand, det hjælper meget imod betændelse. Det fjerner sådan en form for inflammation. Og så har vi så selve cannabisolien. Det stimulerer stamceller. Og for eksempel har vi noget her, der er nedbrudt og ødelagt. Og det vil så kunne hjælpe med at hele det. Ikke nødvendigvis at gøre det 100% rask, men at forbedre det. Så har vi CBD-THC topskud. Det er blomsten på cannabisplanten, uanset om det er en hampplante, eller en cannabisplante, eller en marijuanaplante, så er det jo sådan set alle sammen cannabisplanter. Den plante, der er bedst at anvende til det her formål, det er den, der har flest krystaller på. Og det har typisk de her indica med høj THC, typisk bedst krystaller på og flest krystaller på. Man vil også kunne bruge CBD-topskud, det er ikke så meget det, men det andet vil bare være bedre. Og det kan man så putte i en vaporizer. Jeg kan lige vise et eksempel på en vaporizer her. Det er det eksempel på en vaporizer. Det er det kun selve maskinen. Så er der kommer der sådan en beholder her på og en slange. Det kan jeg lige forklare lidt om. De her tørrede topskud blomster, dem kan man putte ind i beholder af en vaporizer, og så sætter man den på cirka 180 grader, og det der i hvert fald er pointen, det er, at den ikke skal være for varm, og den skal heller ikke være for kold som sådan. Den skal kun afdampe cannabiskrystallerne, så når man inhalerer igennem slangen, så skal der komme lidt dampe ud, ligesom i en kop varm te. Der skal ikke komme røg ud af munden, for så er man ved at ryge hele blomsten, og det er ikke meningen i det her sammenhæng. Men så afdamper man selve cannabiskrystallerne, cannabiniderne, de der trichome der. Der afbrænder man, og så kommer de ligesom ned på lungerne. Det er enormt effektivt. Men det gør selvfølgelig klart, at man ikke skal gøre det hele på én gang. Man kan eventuelt starte med CBD'en, og så kan man så næste måned bygge nogle af de andre ting på.
kroppen skal have lov til at følge med, når man starter på nogle nye ting. Så derfor start med en ting ad gangen, og kroppen er vendt sig til det, og du har det godt med det, så kan du bygge på, for eksempel. Så, så har vi sådan noget som sølvvand. Sølvvand, det er, fungerer som en gammeldags form for antibiotika, det blev brugt på hospitalerne i gamle dage. Det er meget effektivt som sådan. Det fjerner de fleste bakterier, der findes på den jordklode her. Og det er meget god imod inflammation og betændelse og lignende. Så det her sølvvand, det kan man både drikke for ligesom at rense indenfra og ud. Det farer igennem hele kroppen. Sølv har du ikke i kroppen i forvejen, så det ophober sig ikke nogen steder. Og sølvvand, som er ellers er lavet rigtigt og på rent sølvvand, rent sølv mener jeg, er jo ikke farligt på nogen måde. Så kan man også bruge det her sølvvand i en såkaldt nebulizer, som jeg nævnte før. Og man kan godt nøjes med at bruge sølvvand og ikke putte CBD-olie i. Og så kan man så inhalere de her dampe, det forstøves ligesom ud af nebulizeren. Og så inhalerer man det. Så har vi det næste apparat, kan vi lige skal tage med det samme, og det er en saltpibe. Det er en af dem, der er gode at gå i gang med det samme, sammen med olien her, for eksempel, eller te og olie. Det er sådan en Himalaya saltpibe, vi lige prøver at se, så sådan her ud. Man ryster den lige en gang, og ryster den lige på hovedet første gang, hvis der lige skulle have for meget salt i den agtig. Men ellers er den fin, så ryster man den, og så suger man, og så får man helt masse salt ned. Så hoster man lidt. Ja, hoster man lidt, og det er også meningen, man skal det, fordi salten går ned igennem alle de her små luftveje, og så åbner den igen. Der sidder alt muligt her i, og den åbner alle de små luftveje ind i lungerne igen. Og så får du en større lungekapacitet, for mange af de her små, de er lukket af rygning eller bilos eller lignende. Så alene det at bruge en saltpibe giver dig nye luftveje igen. Og så fjerner den også det snavs, og den fjerner også betændelse, fordi salt og betændelse har det ikke så godt sammen. Så en saltpibe er meget, meget effektiv at bruge, og man behøver ikke at have den som sådan en pibe der. Det er sådan noget lyserødt eller rødt Himalaya-salt, man anvender. Man kan bruge begge dele. Der er normalt mest røde. Og hvis man ikke har en saltpibe, kan man bare købe noget af det der salt. Og så kan man putte det for eksempel i en ren nylonstrømpe, hvis det skulle være det. Og så lige knuse det lidt, og så suge. Så vil du også få de her saltpartikler ned i lungerne. Og du skal jo ikke have nogle af de der store saltsten ned i lungerne selvfølgelig, så hoster man alt for meget, for det kan jo ikke komme ned. Så det er bare de der små, man skal have saltstøv og ned i lungerne. Så en saltpibe er effektiv og god at bruge. Jeg snakker altid om de 90 næringsstoffer, og især i forbindelse med brug af cannabinider. Fordi hvis ens immunforsvar arbejder op til 100 gange hurtigere end normalt, og man bliver sulten og tørstig, så betyder det, at man skal bruge flere vitaminer, mineraler, aminosyre og væske end normalt. Lidt ligesom hvis man begynder at starte med at træne i et fitnesscenter, så bliver man også lidt mere sulten og tørstig, fordi kroppen skal bruge noget mere. Og sådan gør det altså også gældende her. Men det er jo godt at spise varieret, og det er godt at spise basiskost. Basiskost og basisvand er især god mod betændelsen her. Men derudover så er det godt at booste sin mad med de 90 nutrients. Og den billigste måde at gøre det på, det er økologisk modermælkserstatning, sådan noget pulver til børn. Og det kan man så drysse i sin mad, eller komme i sin te som mælkeerstatning, eller bruge det i sovs, eller hvad man har lyst til. Og på den måde så får man ekstra vitaminer og mineraler på en forholdsvis god og effektiv måde. Det holder ikke så længe sådan en modermælkserstatning, så det kan godt betale sig, når man åbner den her bøtte, og hurtigt er delt over en mindre poser, og så ellers bare åbne en pose ad gangen. Ellers bliver det typisk for gammelt, før man egentlig når at bruge hele bøtten, og det vil jo være madspild. Og så har vi i forhold til de 90 næringsstoffer, så synes jeg, at lyserød Himalaya salt er rigtig godt. Det indeholder 84 mineraler, og så det indeholder de fleste af de mineraler, vores celler bruger til daglig dannelse. Det kan man jo så bruge til madlavning og så. Så har vi nogle ting her. Det er jo ikke alle, det gør sig gældende for, men der er jo mange, der ryger, og derfor også har kol.
Og så vil man jo så godt kunne greje alle de her ting her og stadig ryge, men man vil sikkert ikke få en meget bedre lungekapacitet. Man måske bremse udviklingen en smule, men det vil sikkert ikke sådan give de helt store resultater. Men selvfølgelig langt bedre resultater end ingenting at gøre. Så i forbindelse med stop rygning, der ved jeg jo godt, det er svært. Jeg er selv store ryger og har været store ryger, cigaretter og så videre. Så det jeg synes, jeg har erfaret, det er, at hvis man er ryger, det er, at man kan jo have nok så god, kan man sige, viljestyrke og intention om at stoppe med at ryge og ligesom have et mål og så videre og så videre. Og selv når rygetrængen kommer, så kan man også godt holde det væk. Lige pludselig sker det magiske, at man står med en cigaret i hånden, og man har allerede røget lidt af den, og man ved faktisk ikke, hvorfor man gør det, og hvorfor man er i gang med at ryge. Men det gør man bare. Og så det, der er vigtigt, det er faktisk at undgå at nå dertil. Det vil sige, at når man har lyst til at ryge, så skal man ryge, men man skal bare ikke ryge cigaretter og tobak eller spise nikotintyggegummi og lignende. Fordi at pointen er at komme ud af afhængigheden for nikotin. Og det man kan gøre, det er at man kan ryge CBD-e-væske, og man kan ryge CBD-hamp, som er tørret i solen, så det har samme farve som tobak. Og i forbindelse med, at man ryger CBD, så går det nemlig op og dækker hjernens behov. Altså den her, kan man sige, narkomani-følelse og trang til nikotin, den forsvinder. Og det er ligesom det, der er hele pointen. Og man kan ryge lige så meget af det her CBD-e-væsker og CBD-ham, som man har råd og lyst til. Og når man så er kommet væk fra, hvad kan man sige, nikotinafhængigheden, jamen så sker der også det magiske, at man typisk heller ikke ryger det her CBD-e-væske eller CBD-ham, fordi det er du ikke afhængig af. Det er ikke sådan, at du står op om morgenen eller efter du har spist, så har jeg bare lyst til noget CBD-e-væske eller CBD-hamp. Så det bliver man ikke afhængig af, men det gør man meget af det her nikotin, og det påvirker vores hjerne på en eller anden måde rigtig, rigtig meget, at vi hele tiden havner i, kan man sige, i tilbagefald eller i fælden. Så det handler faktisk om, det at gå op og ændre det op i hjernen, der gør, at vi hele tiden falder tilbage. Og det kan man gøre ved at rette hjernen op. CBD og cannabinider retter jo ligesom immunforsvaret og hjernen op, så derfor virker det. Så har vi sådan noget som indeklima og udeklima. Det er enormt vigtigt. Det er jo selvfølgelig enormt vigtigt at lufte ud, og når man laver mad, bruge en emhætte, og ikke have stearinlys indenfor, ikke ryge cigaretter indenfor, hvis man nu gør det, og i den dur. Derudover, så hvis man bor i storbyerne og ude foran ens vindue, der kører mange biler og lignende, så er man nødt til at lukke vinduet i myldretiden, og man er nok nødt til at have en luftrenser, som kan fjerne tungmetaller i rummet. Og udeklima, det har sådan meget at gøre med igen, hvor du bor, om du bor i en storby eller din arbejdsplads er partikelforurenet. Og det er jo ikke sådan, at du måske så ikke kunne gå på arbejde eller nødt til at flytte, men det kunne godt være, at du er nødt til at bruge en citymask, sådan en kan man købe på Amazon, som man kan have på, der tager partiklerne, når man går i store byer. Eller at man, når man er på arbejde, hvis der er mange af de her partikler, så bruger en ordentlig maske. Og jeg snakker ikke bare om en støvmaske, men en maske med et par rigtige filter på med tre farver, som ligesom tager det hele. Så ellers er alternativet altid at flytte lidt ud på landet, hvor man kan få noget frisk luft. Det anbefales, hvis det er, at man bor i storbyer, og finde et andet job, hvis det er, at man arbejder med ting, der forurener ens lunger konstant og belaster ens lunger konstant. Så skal vi til at snakke lidt om noget doseringsvejledning. Så skal vi lige have vendt apparatet her et øjeblik. Ja, så er vi tilbage igen. Og det vi skal se på her, det er doseringsvejledning. Og i forbindelse med doseringsvejledning, der vil jeg lige pointere, at det her det er ikke en lægelig vejledning. Det her er en vejledning i alternativ medicin. Og det kan altid være en god idé at tale med din læge, inden du bruger alternativ medicin.
Og det kan jeg så komme nærmere ind på herefter, hvad der kan være, for eksempel være af naturlige bivirkninger ved at bruge nogle af de her ting her, samt hvad der kan være godt at tale med din læge om i forbindelse med brug af medicinsk cannabis. Så det vi taler om her, det er, at man skal have nogle cannabinider indenbords, der skal booste immunforsvaret. Og en måde, man kan gøre det på, som er god og billig, kan være at drikke CBD-te og drikke en kop morgen, middag og aften. Og der kan være alt efter, hvor syg man er, eller hvor man er i processen, det er fint at starte stille og roligt ud, men brug 1-2 gram per kop, eventuelt med mælk og honning. Og der er mange, der ikke bruger mælk, men det, der kan være godt, det er at putte et fedtstof i en art. Det kan være kokosolie eller andet. Fordi at cannabinider binder til fedtstof og optages bedre i kroppen. Og så er der også to måder at lave teen på. Hvis du laver den på under 100 grader, bibeholder du CBDA og THCA, så bliver den ikke så, kan man sige, stærk. Den bliver mere sådan energiopløftende, men hvis man er meget syg, så er det bedst, at man slapper af i de første 3 uger og lader sig selv hele og gør teen mere tung, altså koger den i 5 minutter, og så bliver den mere stærk, fordi CBDA og THCA omdannes til CBD og THC, og så bliver den her te mere muskelafslappende og god at sove på og hvad hedder det, smertedækkende. Men det vigtigste er sådan set, at du får cannabiniderne indbords i det her sammenhæng, så om du gør den på den ene eller anden måde, er helt okay. Det er op til dig. Så kan man så sige, at der skal noget CBD-olie til. CBD-olie eller CBD-paster. Her laver jeg et eksempel på noget 5% alkohol udvundet. Eller for eksempel noget 5% fuld spektrum. Det er igen, der er lidt forskel på de to her, det er lidt ligesom teen. Den med alkohol udvundet, den er mere tung, der er mere CBD og THC i. Og den, som er fuld spektrum CO2, den har været koldbehandlet, og derfor er der mere CBDA i. Og så kan man tage for eksempel 10 dråber af det inden sengetid. Man healer bedst om natten, så det er et godt tidspunkt at tage sin dosis til olie, så man så ligger under tungen. Når man eventuelt har gjort det her i en periode, det kunne være i de første 14 dage eller 3 uger, så kan man måske begynde at indføre saltpipen. Man tager 2-3 sug, 3-5 gange dagligt, og for ligesom at begynde at rense lungerne og åbne luftvejene op, for at få en bedre lungekapacitet. Og så også fordi, at salten det samler det snavs, som man normalt, eller som femmerhånden normalt ikke kan løsne og få væk. Så her kan salten samle det, og samler slimen, og så kan man ligesom puste snavsen ud. Så sådan bruger man sådan en saltpip. Så når man så har gjort det, og fortsætter med at tage CBD-olie og CBD-te, så kan man så eventuelt tilføje flere ting. For eksempel så er der noget, der hedder lungemad, hvis du kigger på internettet. Så vil du kunne finde ud af, hvad er det for nogle frugt og grøntsager, nødder eller lignende, som er godt for dine lunger. Så kan det være en god idé at bruge det, og så eventuelt lave smoothies med det og lignende. En af de ting, som er vanvittigt god, det er for eksempel ingefær shots. Drik en masse ingefær shots. Det løsner vanvittigt meget op i bronklerne og giver luftveje faktisk næsten med det samme. Men selvfølgelig er det også meget stærkt. Så har vi, så kan man så sige, at så kan det være, at der er gået en måned og en uge eller lignende, eller halvanden måned. Hvis man så gerne vil gøre mere ud af det, så kan man eventuelt prøve med vaporizer eller nebulizer. Jeg vil anbefale at starte med nebulizeren. Og nebulizeren med vandbaseret CBD-olie og med kolorid nanosølv. Det vil sige, at man tager sådan noget 10 ppm nano silver water og kommer ned i beholderen sammen med noget vandopløselig CBD-olie eller kun det her nanosølv.
så forstøver den det, og så inhalerer man det. Og det kan man så gøre 5 minutter om aftenen inden sengetid. Og man kan sådan set også godt gøre det mere, det er ikke det. Så har vi, ja, grund til at man gør det, for lige at komme ind på det, det er jo ligesom for sølvvandet, det fjerner alle de her inflammation og bakterier, der kan være i lungerne. Og cannabisen, det kan med at stimulere stamcellerne i området, så man healer. Og det kan også hjælpe med at kapsle ting ind, som ikke skal være der, og ligesom fjerne det. Så kan man efter en længere periode, for eksempel efter der er gået 2 måneder, 3 måneder, hvis man ønsker det, eventuelt begynde at bruge en vaporizer, og der putter man 0,5 gram cannabis blomst i krystaller, og så afdamper man de her krystaller, så de kommer ned i lungerne. Og det er for yderligere at hele lungerne. Så er der en ting her, som jeg kan forklare lidt om, men man skal være lidt varsom med som sådan. Og det er, at man kan nebulize DMSO med sølvvand. For eksempel bare putte en lille smule ren, det var 10% ren DMSO, sammen med sølvvand. Så der er 90% sølvvand og 10% ren DMSO sammen. Det kan man nebulize ned i lungerne. Og grunden til, at man eventuelt skulle gøre det er fordi, at de nederste del, altså de her bronker hernede, de kan være krystalliseret og ødelagte. Og DMSO går ind og opløser det, og opløser cellerne og det farer igennem. Det har en typisk bivirkning at bruge DMSO, det er, at man kan få sådan en smag af løg i munden. Men i det her sammenhæng, da man ligesom opløser noget, der er krystalliseret, og der er fuldt med tjære og snavs og alt muligt, så vil det gå ud i kroppen. Og det vil man kunne smage på tungen i over en måned efter, fordi man renser ud. Så hvis man gør sådan noget, skal man være varsom med at gøre det, når de her bivirkninger begynder at komme, så skal man stoppe med at gøre det, og lade kroppen opsummere og rense ud den er begyndt med. Så efter en periode, når man ikke har de her smage i munden eller lignende, så kan man eventuelt gøre det igen. Men det er en måde at fjerne de krystaller, som der er der. Alternativet er nogle gange, at man via hospitalet eller lignende klipper den nederste del af lungelapperne af, hvilket er jo forfærdeligt. Og så hvis man kan undgå det, vil det jo være godt. Husk at altid sætte dig ind i tingene selv, og eventuelt få vejledning, og eventuelt tale med din læge, inden du skal gøre ting. I forbindelse med at tale med din læge især, det er, hvis du fejler mange andre ting. Det er, hvis du bruger anden form for medicin eller lignende, så er der nogle ting, der kan være relevant at vide. For eksempel, hvis du bruger blodfortyndende medicin, og man bruger medicinsk cannabis, det er der selv i sig selv ikke noget galt med, men medicinsk cannabis gør typisk det, at du får normalt blod allerede efter 10-14 dage. Og hvis man har normalt blod, så er det måske ikke hensigtsmæssigt at tage blod for tyndt medicin, fordi så kan blodet blive for tyndt. Der er jo ikke noget galt i at få resten af normalt blod, og der er jo ikke noget galt i, at man så måske ikke skal bruge medicin mere. Det, der bare er vigtigt, det er, at du netop får testet det hos din læge, hvis du bruger blod for tyndt medicin, at allerede efter 10-14 dage får testet, om hvordan dit blod er, om det er ved at blive for tyndt for eksempel, fordi så skal du ikke have så meget blodfortyndende medicin, som du får. Så skal du enten have mindre eller ikke noget. Og de tests er man nok lige nødt til at gøre hver 14. dag, indtil det ligesom er balanceret sig. Så er, altså det er sådan set en af de der hovedårsagerne. Så kan det også godt være, hvis du bruger meget psykofarmika og psykisk syg, så kan det være godt at ikke få for meget THC i starten i hvert fald, og det er heller ikke relevant i forbindelse med behandling af kol. Der skal være noget THC i, men ikke at man får meget THC. Og så skal man lade være med at koge teen, og man skal eventuelt bruge fuld spektrum, fordi det har et højt indhold af CBDA, og det er rigtig godt til folk, der lider af noget, der er psykisk. Så det her, det er sådan hovedforklaringen i forbindelse med alternativ behandling og kol. Det vi så skal se på nu,
det er, at vi skal prøve at kigge på internettet og se, om vi kan finde andre, der gør nogle af de her ting, som jeg har snakket om. Så følg med her. Hej og velkommen tilbage. Vi skal lige prøve at kigge lidt her på nettet. Hvis man gerne vil se lidt mere om KOL og alternativ behandling i form af cannabis, så kunne man jo for eksempel bare skrive KOL og CBD for eksempel. Man kan også bare nøjes med at skrive KOL. Så kan man se, der kommer for eksempel en, der hedder KOL, Lisbeth og KOL osv. Så KOL, CBD. Så trykker her på billeder. Så er der lidt forskelligt. Der er nogen, der sælger CBD-olier, og der er i nogle videoer, jeg har lavet i sin tid. Men det, jeg synes faktisk lidt interessant, det er hende her, som hedder KOL Lisbeth. Det er hende, der har lavet mange interviews med. Og hun havde en lungekapacitet på omkring de 18%, hvis det ikke var under. Hun brugte iltmaske. Og hun kunne ikke gå i bad selv. Og efter hun havde taget CBD-olie i en måneds tid cirka, jamen så begyndte hun at få en større lungekapacitet og kunne smide iltmasken og gå i bad selv og sådan. Så det er en af de gode historier. Så det er der, man kan faktisk finde noget på dansk her. Her er også lidt om det. Nogle, der skriver lidt på deres hjemmesider rundt omkring om det. Så der er en hel del om cannabis og kol. Så det er jo i sig selv ikke noget nyt. Og det kan man jo så også gøre ude på YouTube. Prøv at se her, om der er noget med kol og CBD. Der er en video her med mig, men der er også andre videoer hernede af. Så kunne man prøve at se, hvis man gerne vil se noget fra udlandet, så kan man skrive det engelsk ord, det er COPD. Og så kan man skrive cannabis. Og det her COPD, det er det samme som KOL. Og her er nogle forskellige folk, som bruger det i deres behandling. Så her kan man også se videoer om folk, som bruger cannabis til deres behandling i forbindelse med KOL. Så havde vi nogle andre ting. Vi havde det her nebulizer. Og jeg ved ikke, om der er så meget i forbindelse med nebulizer og op. Her er lidt om det. En går jeg ud fra. Jeg kan ikke helt se, hvad det her det er for en. Lad os se her. Her er igen jo lidt med noget nebulizer treatment mod kol. Så der er noget forskelligt med nebulizer og i forbindelse med kol, man kan finde. Og der kunne vi prøve at skrive saltpiben også. Og i forbindelse med sådan en saltpibe, er der også en hel del, man kan finde og kigge nærmere på. Der er også nogen, der laver deres egen saltpiber her, kan jeg se. Så der er masser af interessant at se. Så nu skriver vaporizer. Ser ikke ud som om der er så meget, men der er i hvert fald en her, der vaporizer. Om det lige så er på grund af kol, det kan jeg ikke se her i teksten direkte. Så det er sådan lidt om det også. Der er ikke så meget om det, kan jeg se. Så. Og det er egentlig bare for at vise, at man kan finde mere om det, jeg snakker om, og det er selvfølgelig også en god idé at researche det folk snakker om, og få noget vejledning
Angående brug af cannabis og bivirkninger, der er egentlig ikke de store bivirkninger, men der kan godt være bivirkninger. Og man kan næsten sammenligne bivirkninger med, hvis man tager i et fitnesscenter, og måske ikke har trænet så meget før, og er ny i et fitnesscenter og begynder at træne i et fitnesscenter. Hvis man ikke får nok væske, så kan man få hovedpine. Det kan man også forbinde med cannabis, hvis man ikke får nok væske. Så er det også sådan, at man kan blive træt. Altså træner man er ny i et fitnesscenter og trænet, så bliver man mere træt end normalt. Og det gør man typisk også, når man bruger cannabis i starten. Og så i nogle tilfælde kan man få lidt med maven, og det er fordi, det renser ud i kroppen. De fleste af de her typer bivirkninger, det er udrensningsbivirkninger, og nogle bivirkninger varer i meget kort tid, 1-2 dage. Har du bivirkninger i længere tid, skal du søge læge. Det kan højst sandsynligt være af andre årsager. Så der er ikke de store bivirkninger ved at bruge cannabis, men det kan være en god idé at sørge for ekstra væske, ekstra vitaminer og mineraler, og sove lidt ekstra i starten, så man ligesom giver kroppen ro til hele. Jeg håber, I har nydt videoen, og så vil jeg ellers bare sige fortsat god dag herfra. Ha' det godt. Hej slet.